Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. I dag skal jeg vise jer noget, som vi har fået en opfordring på til at lave en video om. Og det er rigtig dejligt, at folk skriver til os, kan du ikke lige lave en video om det eller det? Og det, vi skal se på i dag, det er at sy en skjortekrave med stand og flip. Og jeg kunne selvfølgelig sidde her med en helt stor skjorte, vi skulle lave en krave på, men jeg tænkte, at vi skulle fange tidens tand og lave en lille snydebluse. Snydebluserne var fremme midt i 80'erne. De var også fremme en gang i 40'erne og 50'erne. Og de får altså deres renaissance nu. Og især fordi alt det her strik er så populært. Og der er det rart lige at have bare en lille skjort under. Så en snydebluse er et lille forstykke og et lille bagstykke. Og så med en skjortekrave på, der kan komme ud over halskanten. Jeg har brugt egentlig bare et vilkårligt skjortemønster. I det her tilfælde har jeg brugt 20-15 fra Onion, fordi jeg er så vild med den krave, der ikke er så stor igen. Og så har jeg bare klippet den med en lille skuldersøm og rundet den her. Den er lidt kortere på bagsiden. Så udgangspunktet er et almindeligt skjortemønster. Og der er en kravestand, og der er en flip her. Jeg har forberedt ved at stryge fliseline på bagsiden. Og hvis I er i tvivl om, hvordan I stryger fliseline på, så har vi en anden YouTube-film, der viser, hvordan man fuldstændig får fliseline ud i alle kanter. Der er ikke noget, der slupper eller smutter eller mangler her. Og det kan I se på en af vores andre YouTube-film. Alle delene er der strøget fliseline på, og det er fliseline H200, jeg har brugt. Så lad os prøve at sy. Det, jeg har forberedt, er, at jeg har bukket min forkant og stukket ind på begge sider. Jeg har syet min skuldersømme, og så har jeg lige kantet den rundt. Så jeg altså har mit halshul klar til at få kraven syet på. Og jeg starter med, at jeg skal sy mine flipper sammen. I det her mønster er over- og underkrave den samme mønsterdel. Det kan være nogle mønster, hvor der er forskel på over- og underkrave, og det skal man selvfølgelig holde styr på. Men jeg lægger kraven sammen og skal sy den sammen på tre sider. Herinde har vi halsåbningen, eller standåbningen, så vi skal sy den her og på den udvendige side og op her. Og jeg syr med en centimeter sømrum og en ligeud syning 2,5 mm stænglængde. Her på min faf er jeg lidt vild med min kvart inch fod, fordi den har stikkestingshul, og det giver bare nogle flotte, skarpe, lige syninger. Så udelukkende kun fordi jeg er nørdet, så kan jeg godt lide at bruge min ligestings trykfod og min ligestings stingplade. I kan sagtens bruge jeres helt almindelige trykfod og helt almindelige stingplade, men har I det her, så prøv, det giver en god effekt. Og jeg syr her med en centimeter sømmerum, og jeg skal ned og vende en centimeter inde, så jeg skal vende her, og det skal jeg gøre med et mellemliggende sting. Så jeg kører her ned til min prik, og så tager jeg et sting på tværs. Og så vender jeg og kører den anden vej her. Husk, I har muligheden for at stoppe med nål nede på mange af jeres symaskiner. Det er også en kæmpe fordel i sådan en situation her. Og læg lige mærke til, hvor fint fliselinen ligger hele vejen rundt. Der er ikke noget, der mangler, og der er ikke noget, der bobler. Og det er altså en stor hjælp, når man skal sy tingene sammen. Og jeg kører mine centimeter ned her og op her. Og et stik på tværs. Sådan, og afslutter her.
Og altså det sten, der ligger på skrå her, det gør vi for en flot spids, når vi nu skal vende kraven. Så skal vi have presset vores krave. Så har jeg min krave her, og nu skal jeg have presset min sømmerum fra hinanden. Og jeg lægger det her fladt og stryger sømmen ned. Også helt herude i hjørnet. Jeg har ikke klippet mine hjørner ned endnu, fordi jeg har ligesom noget mere sømmerum at presse på, inden jeg klipper hjørnerne af. Og det gør jeg simpelthen fra begge sider på den måde her. Og så får jeg nogle fine, skarpe kanter, jeg skal folde efter lige om lidt. Når jeg så skal klippe sømmerummet, så skal man ikke være nervøs for at klippe fuldstændig tæt på sømmen her. Vi skal altså have alt sømmerum væk herinde fra spidsen, for ellers så får vi sådan en klump. Så jeg klipper sådan en skrå linje ind, sådan der. Så har jeg klippet sømmerummet ned, og så er jeg klar til at vende mit hjørne. Og jeg bruger sådan et pincetgreb her, putter min tommeltot helt ind i hjørnet, og så deler sømmerummet her. Og så har jeg min negle mod hinanden, og så vender jeg rundt her. Sådan her. Og så lige med en nål, der fisker jeg lige så forsigtigt, ruller det sidste ud af sømmerummet. Så det ser så spids ud som muligt. Og så har jeg denne her til at køre ind. Og kan lige så forsigtigt rette mit hjørne ud. Så jeg får et fint spids kravehjørne. Sådan her. Og så til sidst et lille pres her. Så sådan klargør jeg min kraveflip i begge sider. Så har vi en fin krave her, klar til at lave kantstikninger. Og dem laver jeg på de samme tre sider, på enden her og på den lange side og tilbage igen. Og vi har åbningen her, der skal ned mod standen. Og det her i tilfælde, synes jeg, det skal være en helt smal kantstikning. Altså simpelthen bare lige en enkelt millimeter fra kanten. Og igen er det vigtigt at holde med nålen nede. Vi skulle have et stænk mere, kan jeg se. Sådan der. Og jeg skal lige vise jer et fif, når vi kommer herned i den anden ende, hvis ikke jeres symaskine er så vild med at tage fat lige helt ude fra starten, som den jeg sidder med her. For hvis I sidder med en symaskine, der ikke er så vild med at tage fat helt ude fra spidsen af, når man vender især en hjørne, så kan man simpelthen lige lægge et stykke riveflisline ind under. Og så syr jeg hen over riveflislinen. Og det betyder, at der er et meget større transportfelt for symaskinen, når vi er helt herude i den fine lille spids her. Så er der noget hen ved transportøren, som gør, at din symaskine kan få bedre fat. Og det er bare riveflisline, så det er lige til at rive af igen. Så her har vi simpelthen super fin ligestikning helt ud i spidsen og ned igen. Og så træder jeg simpelthen bare og river det af. Der er ikke noget at se bagefter. Og det er altså en kæmpe hjælp i sådan nogle udsatte steder, hvor maskinen kan have svært ved at få fat. Sådan en fin og skarp krave. Og man kan lige lave et tjekmål nu, at vi har den samme længde her fra spids og ned, det betyder noget, når vi skal sy kraven på standen. Og den flugter fint her. Så skal vi have samlet vores stand med vores kraveflip. Og jeg har klippet hakker midt bag, både på krave og på stand. Så dem ligger jeg hak på hak. Sådan her. Og det er altså med buen her opad, og så kraven ind imellem. Jeg kender mig selv til at vide, at jeg har svært ved at sy en bue, når jeg skal den ene bue skal jeg sy nedefra op, og den anden bue
skal jeg sy op fra ned. Det har jeg svært ved at få det samme sving i hver ende, så jeg bruger simpelthen lige min mønsterdel til at tegne denne her bue, så jeg får den ens i begge sider. Og jeg tegner her med en af de her strygetusser, som forsvinder, når der bliver presset på det. Sådan her. Så ved jeg, at jeg får det samme sving. Og jeg lægger kraven på her, også ved min hak. Vi holder lige sammen på det her. Sådan her. Og så skal jeg sy rundt her. Have min flip ind imellem. Hen og ned i den anden her følger buen, så kraven altså ligger her ind imellem. Og her har jeg så fint min streg at følge. Sådan der. Og så har jeg nu fat i haveflippen her ind imellem, så jeg kører igennem alle lag. Og igen kommer jeg herhen til min streg, så jeg har den at følge. Så kommer jeg ned i bunden. Og man skal også tænke på, når man kører ud her, at man ligesom kører vinkelret ud på sømmerummet, at man ikke ender ud i sådan en spids, man får sluttet ordentligt lige ned her. Sådan, så skal vi lige presse igen. Og der presser jeg simpelthen bare standen op på den måde her. Og vender fra den anden side. Og så klipper jeg lige buen ned igen, for at sømmerummet ikke må ligge og fylde. Og det samme i den anden side. Og vender rundt. Og jeg kan igen bruge denne her udstopper til at give noget facon. Lige inden jeg presser her. Sådan der. Så har vi nu her en fin krave med stand på, som vi er klar på at sy på halsen. Så er jeg klar til at sy kraven på mit forstyk og ryg. Og I skal sådan lige tjekke, fordi der er altid ligesom en for- og bagside på ens pyntestikning. At den er ligesom rullet lidt rundt om på vrangsiden. Så jeg gør simpelthen det, at jeg lægger min krave og stand op, sådan som det skal se ud, når det er færdigt. Og så vipper jeg rundt, for jeg syr den på fra vrangsiden først. Så jeg på den måde får den placeret rigtigt. Og så syr jeg med blusen nederst
og kraven øverst. Sådan her. Og vi skal starte helt herude i kanten. Så vi skal have sømmerummet til at ligge op ad kanten her. Der skal vi have kraven sømmerum til at ligge. Og jeg vipper det ligesom ud. Sådan her. Så de ligger helt kant på kant. Og så skal jeg starte med en centimeter sømmerum helt herude. Jeg hæver lige min trykfod ekstra på denne her maskine. Faffen her, der forsvinder transportøren ned, så jeg gnidningsfrit kan lægge mit stof ind. Sådan der. Og så har jeg igen mine samlemærker midt bag, jeg skal have til at passe. Og dem pejler jeg efter med det samme her. Husk at vende skuldersømmen ind på forstykket. Den vej ind i forstykket. Så kom jeg hen til mit midt bag mærke, og nu samler jeg her ved forstykket, der skal ligge op ad sømmen i kraven her. For os denne her skuldersøm til at lægge ind i forstykket. Og så vipper jeg kraven sømmerum ud i standen og lægger forkanten til. Sådan her. Husk at overholde den centimeter sømmerum. Det er lidt paskram, men det er ret vigtigt, at man lige præcis rammer forkanten ud til standen. Så har vi kraven syet på, og vi tjekker lige, at vi ikke har fanget nogle små, små læg undervejs. Så hænger kraven og standen fast på blusen, og jeg syer altså på for vrangsiden, og nu skal jeg have den stukket fast på retsiden. Og her starter jeg midt bag med at lave min stikning. Jeg skal folde standsømmerummet op i standen. Og så lægger jeg den anden standdel ned over og bukker en centimeter op her. Og så starter jeg simpelthen midt bag med at lave min stikning hele vejen rundt om kraven. Og jeg folder standen her, så den lige dækker den stikning, jeg har syet her. Sådan her. Og så kører vi en smal kantstikning hele vejen rundt. Sørg for at trække godt ud i stoffet her. Sømmerummet ind i standen og lukker ned over her. Og det er her, man finder ud af, at fliseline er ens bedste ven. Der er styr på stoffet her. Inden jeg kommer helt ned til forkanten, skal jeg lige have tilrettelagt sømmerummene hernede. Igen sørger jeg for at vippe sømmerummet ud i den standdel, der ikke er syet fast endnu. Vipper rundt og laver en fin skarp kant. Sådan her. Så det ser pænt og tilrettelagt ud, inden vi kommer herhen med symaskinen. Og så hen og stop med nålen nede. Den kan lige tage et skridt mere.
Sådan der. Og så skal vi rundt i buen. Bum. Og nu skal vi så køre på den øverste kant af standen hele vejen hen. Og her hvor vi kommer hen, hvor sømmerummet ikke er tilrettelagt, er det vigtigt, at det strækker godt ud. Og inden jeg kommer hen til min runding, sørger jeg igen for lige at tilrettelagt mit sømmerum. Vipper sømmerummet ud i standdelen rundt her. Så jeg igen har det fint tilrettelagt, når jeg kommer hen med symaskinen. Og så rundt i buen. Så vender vi rundt. Igen sømmerummet op i standen og lige dæk stikningen. Og så kommer vi hen og mødes med der, hvor vi startede. Og det vil sige, at vi her er et helt plant sted, hvor vi har startet. Havde jeg valgt at starte herude i spidsen, jamen så havde jeg fået noget krimskrams med start- og slutstikning. Her har vi bare en nem søm at afslutte her. Sådan der. Så sidder standen fast. Og vi skal lige have den presset. Så fik vi kraven sydt på. Og fine stikninger hele vejen rundt i kanten. Indvendig og udvendig. Og så kunne man eventuelt lige sætte lidt knapper og knaphuller i. Og skal du se, hvordan man gør det, så finder du det på en af vores andre YouTube-videoer. Og ellers så har vi en fin og sød lille snyde bluse her med skjortekrave. Hvis du bliver inspireret og kunne tænke dig at se flere af vores YouTube-videoer, så husk, du kan abonnere på den lille klokke, så får du en notifikation hver gang, at vi kommer med en ny film. Men nu skal I lige se, hvordan den her virker, når den er på. Sådan, så fik jeg snyde blusen på, og det er virkelig praktisk under sådan en striktrøje, hvor man måske kan have det lidt varmt. Og have bare sådan en lille, fin snydekrave på. Så rigtig god fornøjelse. Øvelse gør mester.